Kære kolleger, kære gæster, hjertelig velkommen til Aarhus Universitet, til vores debat om forskningsfrihed, og ikke mindst, hvordan vi sikrer den. Lige om lidt, der får vi en gennemgang af den rapport, som VIVE har lavet, og som blev offentliggjort lige før jul. Men den helt overordnede konklusion, den kender vi nok alle sammen. 16% af de 1500 AU-forskere, som har svaret på undersøgelsen, har angivet, at de har oplevet mindst en af tre typer pres på forskningsfrihed. Enten pres for at ændre resultater, pres for at udskyde offentliggørelse, eller pres for slet ikke at offentliggøre resultater. 16% er ikke et flertal, men lad der ikke herske nogen tvivl om, at det er alt for stor en andel. Det er et resultat, vi hverken kan eller må sidde overhørig. Hvis vi ikke griber ind, så kan det ende med, at det undergraver vores troværdighed og sætter spørgsmålstegn ved vores integritet og kvaliteten af vores forskning. Forskningsfrihed er ikke kun vigtig for os på universitetet, den er vigtig for hele samfundet. Og hvis vi i øjeblik skal op på den store klinge, ja, så er forskningsfriheden helt afgørende for befolkningens tillid til forskning og videnskab. Og rundt i verden, der ser vi altså mere og mere udbredt mistillid til samfundets bærende institutioner. Fakta og forvanskninger lever side om side, og mange ved ikke, hvad og hvem de kan stole på. I en verden, hvor alt kan være falsk, der er der intet, der ender med at være sandt. Derfor er det helt afgørende, at vi beskytter og vi værner om forskningsfriheden. Herhjemme i vores egen andedam, der stoler danskerne heldigvis stadigvæk i udpræget grad på forskerne. Og det har de god grund til, vil jeg lige bemærke. Men vi må altså ikke tage den tillid for givet. Derfor har vi inviteret til debatten i dag, og derfor har vi universitetsledelsen i et rigtig godt samarbejde med de akademiske råd og forskernes fællestillidsmand foreslået en række konkrete initiativer, der skal værne om forskningsfriheden, og dem vil jeg vende tilbage til om lidt. Men lige her nu, en stor tak til alle jer, fordi I er kommet, og en helt særlig tak til vores inviterede oplægsholdere og paneldeltagere, Heine Andersen, Gitte Blikker Mathisen, Thomas Bjørnholm, som sidder der, Peter Munk Christiansen, Marit Solvej Seidenkrantz og sidst, men ikke mindst, Anne-Marie Engel. Jeg ser frem til en god og en frugtbar debat, og jeg vil nu give ordet til vores sprechstundemeister, Anders Korall. Hallo. Jamen, tak for ordet. Og det er jo som sagt, jeg skal have en ydmyg opgave her, det er bare at forsøge at styre ordet. Og jeg håber jo rigtig meget på, at I vil blande jer i debatten, når vi når det her til. Som man kan se, har vi legnet op til en debat. Men inden vi når så langt, så skal vi have nogle indlæg. Og det første indlæg, det er fra VIVE, og det er Rasmus Højbjerg Jacobsen. Og han sidder deroppe, han kunne desværre ikke være med, men vi er rigtig glade for, Rasmus, at du vil lave præsentationen over Skype. Så værsgo, ordet er dit. Tak. Går lyden igennem? Det går fint igennem. Det er super, tak. Og jeg skal starte med at beklage, at jeg ikke kan deltage i en person, men jeg var optaget af et møde i København, som gør, at jeg ikke kunne simpelthen ikke gøre sig gøre, når jeg kommer tilbage til Aarhus inden for den afsatte tid. Jeg skal også starte med at sige selvfølgelig tusind tak for, at jeg må fremlægge rapporten, men også huske alle til siden på, at jeg ikke er hovedforfatter på rapporten. Det er jo min nu tidligere kollega, Niels Ejersbo, som også tidligere præsenterer rapporten, som er projektleder på den. Men jeg har været med til at lave rapporten, så jeg kender selvfølgelig også til dem i nogle detaljer. Jeg har aftalt med Anders, at han vil skifte Freisberg, og nu vil jeg sige noget om det, der er svar nummer 2, Anders. Er det det, der er rigtigt? Det er rigtigt. Godt. Jeg kan sige, at undersøgelsen i forhold til, som vi har lavet af forskningsfrihed, måler jo forskningsfrihed på de her tre grundlæggende presformer, som er det her med pres for at ændre forskningsresultater, pres for at udskyde offentliggørelse, eller pres for at undlade opbygdelse af forskningsresultaterne. Det er klart, at det er jo et valg i forhold til den måde, som vi har truffet i forhold til rapporten, men det er selvfølgelig også vigtigt at være opmærksom på, at
forskningsfrihed jo også omfatter nogle andre områder end nødvendigvis lige de her tre områder. Og for eksempel det her med, at man selv kan være med til at medbestemme, hvad det er for nogle områder, man, altså, man skal tage op som forsker, eller også i forhold til, om der er økonomisk frihed til at føre den forskning, som man ønsker som forsker, som er nogle ting, som vi ikke kommer ind på i rapporten. En af grundene til, at vi har valgt de her tre presformer som analyse, det er jo fordi, det tror der typisk vil være allerede lavet en eller anden form for forskning. Analyse, man så har et konkret stykke forskning, som man kan tage stilling til, og man har oplevet en af de her tre presformer på. Nu går jeg ned til næste slide. Og vi har gjort det på, det er, at vi har sendt et spørgeskema ud til alle forskere på AU. Derfor har vi suppleret op med nogle kvalitative interviews med 30 forskere, som vi har været ude og spørge på tværs af alle fakulteter og forskningsområder osv. Og vi har også 10 institutledere. I forhold til spørgeskemaet, så var svarprocenten på 34%, og det blev vist til 36%, hvis vi trækker PhD-studerende fra. Vi har så lavet en bortfaldsanalyse for ligesom at undersøge, om der var meget skævhed i, hvem det så er, der har svaret. Og man kan sige, at på de områder, hvor vi kan se, det vil sige køn, alder og stillingskategori og institutter og fakulteter, der er der en smule skævhed, men dog ikke, men ikke nogen stor skævhed i de indkommende svar, og der er i hvert fald ikke nogen skævhed, som betyder noget væsentligt for resultaterne af analysen. I forhold til, vi ved jo, at det kunne være super interessant for nogen til at være vide noget mere på institutniveau om, hvordan det ser ud med forskningsfriheden som mål i vores rapport. Det kan vi ikke rigtig lade sig gøre, fordi der er så mange institutter og så relativt få besvarelser, at vi kommer i problemer med anonymiteten af besvarelserne, hvis vi går ned på institutniveau. Derfor så er vi holdt analyser på fakultetsniveau. Og så skal jeg sige, at de kvantitative resultater, det er også hovedresultatet i rapporten, der har vi taget de PhD-studerende og institutlederne, som sparer sig ud, men det ændrer ikke meget på resultaterne, hvis vi nok kommer med i puljen også. Så er det til den næste. Og til de kvantitative resultater, så ser det ud sådan, som I kan se i den her tabel. Hvis vi kigger på det, de 16%, som blev nævnt før, så er det dem, der står i den søjle, der har mindst én type pres. Og det er altså 16% af de indkomne besparelser, som har svaret, at de har oplevet mindst en af de her tre typer pres. Det er 101%, som har oplevet alle tre typer pres. Noget væsentligt, som man ikke kan se i det her tabel, men som man kan se, når man får det op på en lidt større skala, at det er noget, der forekommer på tværs af alle fakulteter. Og man kan se, at det forekommer på tværs af stillingskategorier og køn, og også forhold til det, som vi har defineret som subjektive følelser. Det er noget, hvor vi har været inde og målt på. Vi har lavet nogle vignetter og set på, i forhold til nogle opstillede scenarier, ville de enkelte forskere så føle, at de har fået deres forskningsfrihed presset i de her under de her scenarier. Og på den måde har vi målt deres subjektive følelser over for pres. Men det ser ikke ud som om, at deres oplevede pres har nogen sammenhæng med det. Så det tyder på, at der rent faktisk også er tale om pres af en vis type. Og det er også det, som er blevet bekræftet af de kvalitative interviews. Altså de eksempler, som er fremkommet under de kvalitative interviews, der er der altså set fra vores side ingen som helst tvivl om, at der har været tale om et pres på forskningsfriheden i forhold til de eksempler, som er kørt. I forhold til det, som jeg synes, sidste ting om den her, det er, at når man ser de 16%, det er selvfølgelig kun af de indkommende besvarelser, og man kunne godt forestille sig, at det var sådan, og der er en større interesse i at deltage i det her spørgeskema på dem, som rent faktisk har oplevet et pres. Så er sådan, at dem, der ikke har undladt at svare, har nogle problemer med at opleve pres. Det kan vi jo på grund ikke vide, når de ikke har svaret på skemaet. Men det er vigtigt at sige, at selv hvis vi nu siger, at vi kun måler de her 190, som har svaret, at de har oplevet mindst en type pres, ud af den samlede population, så er det stadigvæk en andel på ca. 5% af forskerne på AU, som har været oplevet et pres. Så man kan sige, det sande tal, en anden del, ligger meget i fred mellem nogle faktorer. Så får jeg den næste slide.
I forhold til, hvem det er, der så er oplevet pres, der kan vi se, der har vi lavet en sandsynlighedsmodel, og der kan man se, at det er sådan, at dem, som har deltaget i myndighedsbetjening og indtægtsdækket virksomhedsprojekter, har haft en større sandsynlighed for at opleve pres. Derudover så er der forsker på Sejt-Lolletik og forsker med PhD-alder på under 5 år. Og har også en signifikant større sandsynlighed for at have oplevet pres. Men det er vigtigt at understrege, som jeg også sagde før, at det her pres det findes på tværs af fakulteter, køn, stillingskategorier og finansieringsformer. Så det er altså ikke sådan med, at der er nogen, der ikke oplever pres. Der er dog nogen, som har en større sandsynlighed for at have oplevet det. Næste. Så er der lidt det her, hvordan er det så, presset kommer til udtryk? Det er noget, som vi selvfølgelig har fra de kvalitative interviews. Det er både interne og eksterne aktører, som har, som vi har snakket med nogle respondenter, så giver det indtryk på, eller udtryk på, at det er både eksterne og interne aktører. Forhold til de eksterne, så er det selvfølgelig det her med, at man gerne vil bevare vores forhold til de eksterne samarbejdspartnere, og det kan være attraktivt både i forhold til, at man kan sige, at man har tiltro med midler, men også i forhold til, at det ikke giver adgang til datakilder og lignende. Og samarbejde med eksterne parter. Og i forhold til interne aktører, så er det sådan noget med i forhold til at fastholde ens position i det interne forskningsfelt i bestemte institutter og fakulteter. Og selvfølgelig det her pres for, at man hele tiden skal fokusere, så man gerne vil prøve at komme så langt som muligt, og derfor måske har en lidt mere spøjle til at give efter pres. Og så har vi listet nogle her nede i en bund i næste punkt op til sådan lidt typer af presse, som det kan komme til udtryk for. Jeg tror, jeg lige vil springe over, men det kan I læse meget mere op i rapporten. Den næste slide. Så er det der med konsekvenser af pressen, og det er, at man kan sige, den måde, som det, som vi har gjort i vores rapport, der er vi jo kun spurgt, om man har oplevet presset. Og vi har ikke spurgt så meget til, at sige, hvad det så har fået af konsekvenser. Det har vi også lidt viden om på de kvalitative interview. Og det er også, at man kan sige, nogle gange giver man efter for det pres, man har oplevet, og nogle gange gør man ikke. Og det er selvfølgelig afhængig utrolig meget af den konkrete situation, hvad det er, der har været gældende der. Og det her med, selvfølgelig er der et spørgsmål om, at det her med, at man går på kompromis. Og det kan man sige, det, når man oplever de her pressituationer, er der selvfølgelig ind imellem nogle elementer af, at det kan være forstået som et faglig diskussion, og nogle af delene vil man, hvor det kan det være en god idé at efterkomme nogle af de her faglige krav, og nogle gange er der også tale om præciseringer. Og der er selvfølgelig en form for flydende grænse, men det er klart, at de fleste forskere har det selvfølgelig sådan, at vi selv har lavet resultater og forskning på, det er den måde, som de anser for at være den mest hensigtsmæssige. Så der er jo tale om en eller anden grad for at kunne få kompromis fra forskere. Så tager vi det næste svar. Både til myndighedsbetjeninger og IDV-projekter, som jo var der, hvor der havde lidt større sandsynlighed for at blive pres, så siger forskerne, at det er meget nødvendigt, at man har en eller form for dialog mellem dem, som har købt den ind i IDV-projekterne og forskerne. Så på den måde er forskerne meget åbne over for, at der vil være tale om dialog omkring de her projekter. Det er også vigtigt for forskere, både som forsker individuelt, men også som institution, at man holder fast i de her normer for god forskning. Og man mere til at styre, at man ikke også får en glidebane i retning af at opfylde de her pres, som man oplever. Og selvfølgelig er det klart, at der er langt hen ad vejen ønsker om støtte fra ledelsen, i forhold til at sikre forskningsfriheden. Og med, at man ikke oplever at få støtte fra ledelsen, men der kunne godt egentlig, man i hvert fald nogen af større af det, som resultaterne viser, mere støtte. Så tager vi den sidste. Det er nogle opmærksomhedspunkter, som vi har noteret os i forhold til rapporten. Det ene, det er, at det anerkendes, at der er opmærksomhed fra ledelsen rundt omkring blandt forskerne, men jeg kunne godt bruge mere opmærksomhed på det. Og i det her med, at der er en dobbelthed om, at man som fra forskerside gerne ønsker, at der skal være noget mere pres og noget mere åbenhed om, hvornår er det, at forskningsfriheden er under pres, men uden omvendt så ønsker, der er ikke rigtig nogen, der på den måde heller gerne vil være en sag, så på den måde så er det så
er man også lidt tilbageholdende til at stå frem med de eksempler, der er. Så det er sådan en lidt cash 22-situation. Så er det her med, at man måske kunne ønske sig en ombudsmandsordning, hvor man ligesom havde en form for ombudsmand, som kunne være det, man kunne gå til i forhold til, hvis man oplevede pres på sit fordelsfrihed, så man i første omgang måske kunne tage sådan en lidt uafhængig person, som ikke nødvendigvis penge eller faglige overordnede. Det var vist det, tror jeg, jeg kunne nå at sige på de her minutter. Nu har jeg da gået et par minutter over tid. Ja. Tak. Hallo. Nå, nu sker der noget. Tusind tak, Rasmus, for en kort gennemgang. Nu vil jeg lige høre, er der nogen i salen, der har et spørgsmål til Rasmus? For det er således, at Rasmus er nødt til at gå til møde, og derfor så er han ikke med under hele seancen. Men han har dog indvilliget i, at hvis der skulle være et spørgsmål af særlig karakter, til rapporten, ja, så kan vi ringe op til dem. Så det vil vi forsøge, hvis det bliver nødvendigt. Men ellers så vil jeg lige høre ude i salen her, er der nogen, der har et opklarende spørgsmål til Rasmus og til rapporten? Ja, det er der heroppe. Du skal lige sige, hvem du er. Og jeg er Lise. Lise Vågen, som bor der kan på det sundhedsvidenskabelige. Jeg har to spørgsmål. Det ene er, hvorfor udelukker du de biologistuderende, og for det andet kan man udelukke, at udskydning af population kan skyldes, at man synes, at data ikke var tilstrækkeligt gode. Altså gode i den forstand, forskningsmæssigt på et højt niveau. På det første spørgsmål, det med de biologistuderende, så er det, som sagt, så ændrer resultaterne sig ikke meget, hvis vi tager de PhD-studerende med. Men grunden til, at vi har taget dem ud, det er, fordi mange PhD-studerende, jo, for det første så spørger vi, om man har oplevet pres inden for de sidste 5 år, og der vil være PhD-studerende, som ikke har været i en situation, hvor de skulle offentliggøre forskningsresultater inden for de sidste 5 år. Det vil være til dem. Der vil også være nogen, som har, men for at undgå at få ud af billedet af dem, som i virkeligheden ikke har muligheden for at opleve træsket, så er det større med netop taget ud. I forhold til det med at udskyde, fordi data det endnu ikke er tilstrækkeligt gode, så er det klart, at det vil jeg godt forestille sig at kunne forekomme. Jeg tænker, altså udenbart vil jeg ikke sige, at det var altså, hvordan man vil sige, at det er svært at sige, så selvfølgelig kan der være nogle situationer, det kommer selvfølgelig sikkert også bare ind på, hvad det er for nogle fag, man taler om. Jeg er med på, for eksempel, at inden for sundhedsvidenskab kan der være et tale om, at man skal vente på, at populationen modnes i forhold til, at man kan observere de ting, eller sådan noget. Kun bare tænker jeg, at så har jeg så faldet højere, når jeg taler om en faglig diskussion, og ikke på den måde, som så bliver. Men det er selvfølgelig klart, at det, vi kan jo ikke vide 100% af det. Du forsvinder lidt ud, Rasmus. Måske skulle du sætte dig lidt tilbage. Okay. Ja, det er bedre der. Så er jeg skal give det meget. Det er fint nu. Fik du svar på dit spørgsmål? Det er godt. Jeg har lige et spørgsmål også, Rasmus. Når I ikke har spurgt til, eller om de har oplevet pres, eller hvor mange der har oplevet pres, om de har efterkommet det, altså det sidste. Er det noget, hvorfor har I ikke gjort det? Jamen det har vi gjort, fordi at vi synes jo, at det er, altså, det er selve det, at presset overhovedet opstår, som er det, der er interessant i den her diskussion i forhold til, at sige, hvor altså, fordi der vil også være nogle situationer, hvor man kan diskutere det med, altså, hvor man nok vil være stå i en situation, hvor man måske har efterkommet noget af det pres, man har fået, men også at man ikke har efterkommet det hele. Og derfor synes jeg, at det er lidt svært at måle den der med, om man har efterkommet det eller ej. Det er mest, så vi ligesom fokuserer på, at man har oplevet presset. Det er det, der har været vores generelle fokus. Godt. Det ser ud som om, der er flere spørgsmål. Godt. Tak. For nu, Rasmus, skal vi ikke lige give Rasmus en hånd med til København. Og så kalder vi dig om, hvis der bliver behov for det.
Men fortsat god dag. Og så vil jeg give ordet til Brian Bæk Nielsen. Og du tager talerstolen op igen. Og så prøver vi lige at få lukket ned fra det her slideshow. Og Rasmus, du er selvfølgelig velkommen til at blive hængende, så længe du har tid. Men indtil da, så velkommen til Brian. Og du er som sagt den, der tog initiativ til, at vi skulle have sat sådan en undersøgelse i gang. Men værsgo, ordet er det. Mange tak. Som jeg sagde i min velkomst, så spiller forskningsfrihed en vigtig rolle for befolkningen, for at den kan have tillid til videnskaben. Og det synes jeg faktisk er den vigtigste ramme for den debat, vi har her. Så bliver jeg lige justeret ind her. Forskningsfrihed er vigtigt, ikke kun for forskere og universitetet, men for hele samfundet. Derfor er det ikke kun universiteternes ansvar at forsvare forskningsfriheden. Det er også myndighedernes ansvar, virksomhedernes ansvar, politikernes ansvar. Det er vores allesammens ansvar. Forskningsfriheden er vigtig. Og det skal ikke herske nogen tvivl om, at det er det synspunkt, vi har. Men nu vil jeg alligevel lægge en nuance på, i håbet om måske at være en lille bitte smule provokerende for nogen. Absolut forskningsfrihed er ikke realistisk. Og jeg er heller ikke sikker på, at den er ønskelig. For det første så ville absolut forskningsfrihed indebære ubegrænsede midler til fri forskning. Det kan vi selvfølgelig godt drømme om. Jeg kunne i hvert fald godt drømme om det. Men jeg ved også, at det kommer ikke til at ske i realiteternes verden, og den er man nødt til at opholde sig i, når man er rektor. For det andet så kunne absolut forskningsfrihed også godt betyde, at forskerne i for ringe grad ville føle forpligtelse til at lytte til resten af samfundet. Universiteterne er samfundets ejendom, og dem, der betaler gildet, har både krav og forventninger til, hvordan vi udøver vores virke. Vi skal holde fast i, at kvalitet, transparens og integritet er styrende principper. Kvaliteten kommer af, at forskerne har frihed til at vælge projekt, metode og lave konklusioner. Transparensen ligger i, at vores arbejde skal lægges åbent og ærligt frem. Integriteten består i, at vi holder fast i vores konklusioner, og vi giver ikke efter for pres. Men når det er sagt, så skal vi altså også være indstillet på at lytte til andre stemmer end lige vores egne. Vi skal kære os om, at vores viden er med til at berige og påvirke samfundet, og derfor skal vi også interagere med samfundet. Vi er ikke en ø for os selv. Så det er i virkeligheden også et spørgsmål om at ramme den rigtige balance. VIVEs undersøgelse viser klart, at det er vi endnu ikke helt lykkes med på Aarhus Universitet, og det skal vi så arbejde videre med. Undersøgelsen peger heldigvis også på, hvad vi kan gøre fremadrettet. Den bold har de akademiske råd og fællestillidsmanden været med til at gribe. Og før jul, der afholdt vi et utroligt godt seminar sammen med de akademiske råd, hvor vi diskuterede rapporten og hvilke konkrete tiltag, vi kunne gøre for at forbedre situationen på vores universitet, for at lave konkrete tiltag, der kunne hjælpe os til at få en bedre balance. Dem vil jeg komme ind på om lidt. Men først vil jeg godt lige sige et par ord specifikt om forskningsbaseret myndighedsrådgivning og indtægtsdækket virksomhed, som jo bonger ud i undersøgelsen her. For det første synes jeg, det er rigtig fornuftigt, at universitetsforskere er med til at rådgive myndigheder og virksomheder. Når vi som samfund investerer milliarder af kroner i kloge hoveder, så er det da oplagt, at politikere, myndigheder og virksomheder også skal have gavn af denne viden. VIVEs undersøgelse viser endda, at forskerne også oplever at få gode faglige input ud af at samarbejde eksternt, så gevinsten kan altså gå begge veje. Men jeg vil heller ikke lægge skjul på, at når man indgår en myndighedskontrakt eller en kontrakt om indtægtsdækket virksomhed, så skal vi være varsomme med ikke at gå på kompromis med forskningsfriheden. Man aftaler måske, at bevillingsgiver får rapporten, før den offentliggøres. Der i ligger der selvfølgelig et dilemma. For hvor langt skal man gå? Hvad kan man acceptere? Og her synes jeg, det er vigtigt at slå fast, at det spørgsmål, det skal man altså ikke stå alene med som forsker. Der skal vi som institution trække grænserne og støtte forskerne og hjælpe dem til at modstå det pres, som kan komme.
I forhold til myndighedsrådgivning, så mener jeg også, at vi har en selvstændig udfordring med at forklare rammerne til offentligheden. Jeg synes, at vi flere gange har set, at vores forskere bliver mistænkeliggjort, selvom de ikke har gjort andet end at udføre deres arbejde dygtigt og dedikeret. Det burde kalde på anerkendelse, i stedet for at man stiller spørgsmål ved forskernes integritet. Derfor har vi også inviteret ministre, politikere og embedsmænd med i dag, så vi kunne tale om, hvordan rådgivningsprocesserne kan gøres endnu mere åben. Men de har desværre ikke haft mulighed for at deltage, så den debat må vi tage med en anden lejlighed. Jeg forsøger ikke at skjule, at nogle af vores forskere oplever et pres på forskningsfrihed i samarbejde med eksterne og interne parter. Der er pres på i forskningens verden, fordi det, vi laver, det rent faktisk er vigtigt. Men det den ene part oplever som en faglig dialog, det opfatter den anden måske som et pres. Der er med andre ord en gråzone i forhold til, hvornår noget er en legitim faglig diskussion, og hvornår der er tale om et uacceptabelt og illegitimt pres. Det har undersøgelsen afdækket, at det oplevede pres kommer fra mange kilder. Men topscorerne, det er myndighederne, det er virksomheder, og så er det med et stort suk ledelseslag på universitetet. Hvad angår det sidste, så vil jeg bare sige, det er ikke acceptabelt. Vi skal holde fast i, at ledere også skal kunne bidrage til en faglig dialog, men det må altså ikke glide ud i et decideret pres. Her har vi som ledere et særligt ansvar. Og jeg tror, vi kommer til at tale om, at vi skal være bevidste om det asymmetriske magtforhold, når vi indgår i en faglig dialog med forskerne. Men ligegyldigt hvor meget vi strænger os an, så er sandheden nok, at oplevelsen af pres aldrig forsvinder helt. Men så er det altså også vigtigt, at forskerne får støtte til og hjælp til at modstå presset. Vi har som sagt haft rigtig gode debatter med de akademiske råd og forskernes fællestillidsmand, og der er foreslået nogle konkrete værktøjer. Disse tiltag vil blive drøftet videre i de akademiske råd herhen over foråret, og de faglige miljøer, og så vil vi træffe en konklusion på dem, når de diskussioner de er færdige. Men jeg vil godt runde af med at nævne et par af de foreslåede tiltag her til sidst. Undersøgelsen fra VIVE viser, at det kun er de færreste forskere, der går til deres ledere, hvis de oplever at komme under pres. Det skal ikke lægge skjul på, at det kunne jeg da godt håbe på, man gjorde, for det er faktisk en del af ledelsesopgaven at hjælpe forskerne til at modstå pres. Men selvfølgelig, hvis forskerne oplever, at presset kommer fra lederen, så er det måske ikke det første sted, man tænker på, men så har lederen som regel en anden leder, og på et eller andet tidspunkt, så lægger jeg også gerne øre til. Undersøgelsen viser bare, at det kun sker i meget begrænset omfang, og det faktum, det er vi altså nødt til at forholde os til. Vi kan ikke drømme tingene væk. Så forskerne, de skal have et andet sted, de kan gå hen, for vi skal have de her ting på bordet. Vi er nødt til at diskutere det åbent. Så derfor er det planen, at de akademiske råd på hvert fakultet udpeger en forskningsambassadør. Nu blev ordet ombudsmand nævnt ovenfor. Det er noget med, at det er en beskyttet titel, er jeg blevet oplyst om, men vi har valgt betegnelsen forskningsambassadør. Et sted, man kan henvende sig anonymt, hvis man oplever, at forskningsfriheden er presset, for at få råd og støtte, og en position, som ansættelsesmæssigt vil være beskyttet over for negative ledelsesmæssige tiltag. Ambassadøren afgiver i anonymiseret form en rapport en gang om året, som tilgår det respektive akademiske råd og praksisudvalget. Og praksisudvalget de videresender denne rapport sammen med deres egen årlige rapport til universitetets ledelse og til bestyrelsen. Vi forestiller os endvidere, at praksisudvalgets beføjelser udvides, således at alle kan indbringe sager om brud på forskningsfriheden til dette udvalg. Praksisudvalget behandler sagerne med armslængde til ledelsen, ganske som det foregår nu, og afgiver indstillingen om ledelsesmæssige tiltag til undertegnet, hvorefter der vil blive taget aktion, hvis der er behov derfor. På den måde vil både de akademiske råd og ledelsen kunne følge udviklingen hen over tid og effekten af de tiltag, som vi gennemfører. Vi lægger også op til, at vores kurser i ansvarlig forskningspraksis skal have en betydelig komponent om forskningsfrihed. Kurserne skal bredes ud som et tilbud på tværs af universitetet.
Der skal udarbejdes klare retningslinjer for, hvordan vi griber det her an, både af hensyn til medarbejderne, men også af hensyn til de lokale ledere. Vi skal i det hele taget sørge for, at der tales åbent om forskningsfrihed i de faglige miljøer. Det er vejen frem, at vi taler helt åbent om det her og får det diskuteret. Og jeg er sikker på, at når det gælder til åbenhed, så kommer vi også til at have en åben og fordomsfri diskussion i dag. Og den ser jeg frem til. Mange tak for ordet. Ja, tak. Er der et enkelt spørgsmål til Brian? Det er der ikke. Jamen, værsgo. Så vil jeg give ordet til Heine Andersen. Og det er ikke for meget sagt, Heine, at hvis man googler forskningsfrihed, så kan man altså ikke undgå at ramme dig. Men værsgo, og du har også taget din bog om forskningsfrihed med. Så du har 10 minutter. Tak. Tak for invitationen, og jeg går direkte på. Jeg har jo på forhånd sagt til rektor her, at jeg har tænkt mig at sige et par pæne ord, men ellers vil det nok mest være kritik, jeg kommer med, og de pæne ord, de kommer sikkert også, de kommer mest til sidst. Nej, når man bare starter med at sige, at jeg synes, det er opløftende, at der er lavet sådan en undersøgelse her, og at jeg er helt sikker på, at vi kommer videre i debatten, fordi den her er kommet, så tak for det. Men jeg vil tage udgangspunkt alligevel i de problemer, som er mest i øjnefaldene. Det har vi jo hørt et par gange, altså det er de der 16%, som siger, at de har været udsat for pres i forbindelse med offentliggørelse af deres arbejder. Og det næste, der så kommer frem i den forbindelse, det er jo altså, at når man så kigger på, hvor presset kommer fra, ja, så er det altså fra eksterne, men det er altså også fra ledelsen. Og jeg vil sige, jeg har jo selv lavet undersøgelser gennem flere år, ikke? Tallet 16%, det overraskede mig sådan set ikke. Jeg vil sige, jeg blev faktisk lidt overrasket over, at det så ofte var fra ledelsen. Og jeg vil sige, altså når man tænker over det, så er tallene jo altså både 16% og hvor det kommer fra. Det er jo sådan set skræmmende oplysninger. Man kan egentlig godt undre sig over, at der ikke er kommet et større ramaskrig. Det er jo skræmmende oplysninger, at der er så mange, der har været udsat for pres, når der ellers skulle være fuld publiceringsfrihed. Og man kan undre sig måske lidt over, altså, at hvordan kan det være? Altså, jeg tror desværre, at det nok blandt andet skyldes, at nogen tænker, jamen sådan er det bare. Sådan er det bare. I hvert fald dem, der kender systemet indefra. Så på den måde er det ikke så overraskende endda måske. Og det er jo også stærkt bekymrende, hvis det er tilfældet. Altså, det er jo sådan, at en helt afgørende forudsætning, og det har altså også nævnt af dig, altså, at det er i et oplyst demokrati, og for at vi kan have oplyste og myndige borgere, men også for at vi kan have fagkyndighed og saglighed i beslutninger, i myndigheder og virksomheder osv., det er jo, at vi får helt troværdige forskningsresultater. Og det kan vi ikke være sikre på at få, hvis der er tale om, at der bliver, det har været udsat for pres. Vi ved jo ikke hvor ofte altså, forskerne har givet efter for dette pres. Altså hvis man tænker på alvoren i det, ikke, så må man jo sige, at hvis en forsker bliver udsat for pres, enten til at ændre resultater eller til at undlade at offentliggøre det, så er det jo noget, der kunne medføre indbringelse for uredelighedsudvalget. Det ville være uredelighed, hvis man gjorde det. Det må man ikke gøre, og hvis man bliver dømt for uredelighed, så kan det koste karrieren. Det er jo altså reelt det, man har været udsat for. Og man må jo også sige, hvis man ser på sådan set både eksterne, men jo måske i højere grad ledelsen, at det ville jo sådan set være magtmisbrug. Det må man jo sige. Hvis det virkelig er rigtigt, altså, at ledelsen har forsøgt at lægge pres på en forsker for at ændre resultater, eller for at undlade at offentliggøre, så er det jo sådan set magtmisbrug, der kunne give anledning til en tjenestelig undersøgelse og en anden form for sanktion. Så alvorligt er det jo også. Det skal man lige tænke på. Og på den baggrund er det jo egentlig mærkeligt, at der ikke har været et større ramaskrig. Jeg kommer lidt tilbage til det her, men det er altså ligesom for at beskrive situationen. Der skal man så også tænke på, hvad der også har været sagt, at det her det er jo altså kun et lille hjørne af hele problematikken omkring forskningsfrihed, der er undersøgt. Og jeg forstår godt, at man har ønsket at afgrænse det. Det er nødvendigt i sådan en undersøgelse, man kan ikke få det hele med. Det må man ligesom acceptere. Men man må jo altså tænke over, at der er mange andre ting, der indgår i hele komplekset af forskningsfrihed, som ikke er blevet undersøgt. Og
der kan man jo så også, selvfølgelig, jeg mener også, man skal, det er godt, det er blevet lavet, men man skal også passe på ikke at så ensidigt lægge fokus på det her, og ikke tænke på de andre ting, som også hører med til forskningsfrihed. Og det er jo altså hele processen i de enkelte forskningsprocesser, men så er det jo også det, der hedder institutionel forskningsfrihed, altså institutionens forskningsfrihed, og så er det også det, der hedder kollegial forskningsfrihed, altså den kollektive forskningsfrihed, hvor meget kollegial selvstyre der er, hvor meget indflydelse forskerne har på de fælles beslutninger. Det hører også med i begrebet forskningsfrihed. Og der vil jeg vil så lige gå, altså lige nu hedder jeg skal tale om forskningsfrihed i nationalt perspektiv, eller sådan noget hedder det. Og der vil jeg så lige sige, jeg har jo lidt sagt det, men altså tallene er jo sådan set ikke overraskende. Altså jeg tror ikke, det er hverken meget værre eller meget bedre her på Aarhus Universitet, end det er alle andre steder. Det vil være godt, hvis det blev undersøgt. Altså det, jeg har lavet og skrevet om i min bog, det er jo ikke sådan en repræsentativ undersøgelse. Det er mere case-baseret, men altså den viser jo i hvert fald, at der er problemer også andre steder. Vi kan tage altså det her problem med myndighedsbetjening af de her mundgårdskontrakter, som jeg gravede frem, og som jo så blev offentlig kendt i forbindelse med denne Gyllegate-skandale, som kom i februar 2016, var det vist. De her mundkortskontrakter, de har været brugt i overvis på mindst 5 universiteter, måske 6 universiteter. Det var nogle kontrakter, hvor man skrev under på, at forskerne de skulle holde mund med, hvad de fandt ud af, og det skulle de gøre, indtil de fik lov til at sige det, og hvis ikke de fik lov til at sige det, så skulle de tage det med sig i graven. Det var, hvad man skrev under på i disse kontrakter. Og det kostede mig sved i gennem et par år at få disse kontrakter gravet frem, og når jeg spurgte det rundt omkring, så var det altså meget svært at få åbnet for på låsen lukket op. Men det kom så der i forbindelse med Gyllegate, der blev det så også offentligt kendt. Jeg spurgte jo rundt på universiteter, om man havde skrevet under på det, også på Københavns Universitet, der jeg sad i mit møde med Bjørnholm, og spurgte, har I skrevet under på sådan noget? Det vidste du ikke. Du sagde, spørg dekanen. Så spurgte jeg dekanen, og så sagde dekanen, jeg skal spørge min jurist. Og så fik jeg om sider at vide, at der havde været i hvert fald en kontrakt der, og så var der en journalist, der på en eller anden måde havde fået nys om det, som bad om aktindsigt på Københavns Universitet, så viste det sig, at der havde været 7 kontrakter inden for de sidste 2 år på Københavns Universitet, der indeholdt disse mundkursklausuler. Og det vidste prorektor på Københavns Universitet altså ikke, og det er sikkert rigtigt, at du ikke vidste. Men det siger noget om situationen, det er altså med hensyn til at acceptere den type af begrænsninger, som er jo ulovlige, klart ulovlige, ikke bare i strid med principperne om forskningsfrihed, men også i strid med forvaltningsloven, viste det sig jo. Altså kloge jurister har siddet og lavet kontrakter, der i strid med forvaltningsloven, så har kloge jurister på universiteterne kigget på disse kontrakter og sagt, okay, dem skriver vi under på, og så har det kørt i hvert fald mindst 10 år på mindst 5 universiteter i adskillige styrelser og ministerier. Og det er jo altså en indikator på, hvor let man har taget på de her problemer. Det er klart, det er undergravende for, ikke bare for forskningsfriheden, men også for troværdigheden af de rapporter og resultater, som kommer frem. Så det er godt, der er kommet hul på byen, og at det nu bliver diskuteret offentligt. Jeg vil nævne et andet eksempel, altså det der med, jeg mener, det er jo beklageligt og kritisabelt, meget kritisabelt af ledelsen, altså gør det, men det er jo sådan set altså også meget kritisabelt, at eksterne gør det. Og der, jeg har nogle sager her i bogen, jeg gennemgår, og der er blandt andet en fra Aalborg Universitet med en akustikprofessor, som var meget åbenmund med hensyn til, hvordan det stod til med, infrarød, men infrastøj, lavfrekvent støj. Det var en meget undermeldt. Det har jeg fra rektor Finn Kjærstam, den afgående rektor, han har sagt, at jeg gerne må citere det. Han blev ringet op af en direktør fra vindmølleindustrien, som sagde til ham, kan I ikke få lukket munden på ham der, Henrik Møller, hvis han var ansat i en privat virksomhed, så er han blevet fyret for længst, kan I ikke gøre det samme. Og det vil jeg sige, det er jo uhørt, at en virksomhed, en direktør i en magtfuld industri, henvender sig til en rektor med sådan en opfordring. Nu blev Henrik Møller fyre, om det, hvordan det helt hænger sammen, det er jo ikke helt kortlagt, men altså alene det, at det forekommer, og at det ikke giver anledning til et ramaskrig. Jeg forstår ikke, at det ikke er, altså, at universitetet ikke går frem med midler, hør her, hvad vi er udsat for, det vil vi ikke finde os i.
Det synes jeg, man burde have gjort. Men det er jo, der er andre flere andre eksempler, som jeg gennemgår på. Så det er ikke noget, særtilfælde. Og nu ved vi så, at det heller ikke er noget enkelt tilfælde, nogle enkelte uheldige tilfælde. Det er mere systematisk. Og der vil jeg så, skal jeg så også nævne, selvom det er velkendt måske, og har været nævnt mange gange før, men altså, det er klart, at man kan gøre meget fra universitetets side og fra ledelsens side, men altså, der er jo også nogle strukturelle betingelser, som gør det svært, ikke? Og der er jo altså de her to betingelser. Det ene, det er altså finansieringsstrukturen, at der er så meget ekstern finansiering, og altså også det ofte kortsigtede investering, som jo gør, at man bliver afhængig af samarbejdspartner og så videre, og kan altså på den måde være mere modtagelig for pres, end hvis man havde en mere stabil og sikker økonomi. Og der vil jeg altså skyde ind med det der med myndighedsbetjening. Jeg mener, det er stærkt rystende for og skadeligt for troværdigheden, at man har det her system med, at man kan konkurrenceudsætte. Og jeg synes, der er nogen, der siger, jeg har jo sagt det, altså det undergraver troværdigheden, og der er sådan nogen, der siger, man har ikke tillid til forskerne. Det har vi selvfølgelig, men det, at man har den finansieringsstruktur, det er jo med til at svække tilliden. Hvis man forestiller sig, at man havde et system, et land, hvor domstolene de skulle søge eksterne bevillinger til et eller andet, altså 50% af deres udgifter til løn, retslokaler, sekretær osv., vil man så have helt tillid til uafhængigheden af de domme, der blev afsagt. Uanset hvor standhaftige dommerne var, det ville man nok ikke. Man vil nok ikke sige, at det der er der ikke en god retstilstand. Jeg synes, det er det samme med hensyn til myndighedsbetjening, men det er helt taget finansieringsstrukturen. Og det andet strukturelle, det er jo så altså ledelsesstrukturen, som det er ikke nogen hemmelighed. Altså, jeg synes, at man skulle have noget mere kollegialt selvstyre i en anden form, og det er jo også det, der er fremhævet i de forskellige deklarationer og så videre, der findes om akademisk og forskningsfrihed, der hører det med, at det er kollegialt selvstyre. Der er nogen, der har sagt, at med det danske system, der har man ligesom det værste fra to verdener. Man har det værste fra pengeregimet, og man har noget af det værste fra hierarkisystemet. Og de går så i alliance. Og det er der noget om, altså. Og det er klart, det er der, man skal ændre, hvis man skal ligesom til ondets rod. Men vil jeg så slutte med at sige, at det skal jo ikke hindre, det er nok ikke så let at få lavet det om. Jeg tror, mange her vil sikkert være helt enige i, at det vil være godt at få lavet om, og det kan så være svært at gøre. Men indtil vi får lavet det om, hvad jeg håber, man gør, så er der jo altså en hel del ting, man godt kan gøre. Og det tyder så på, at der måske er sat noget i gang her. Og i hvert fald det, at det nu er kommet frem, og at man nu ikke længere kan sige, om det er kun enkelt tilfælde, hist og pister, sådan noget, det er ikke noget systematisk. Det mener jeg er et fremskridt. Og jeg tror også, selvom der måske godt kunne have været lidt flere her, men jeg fornemmer i hvert fald også, når jeg snakker med kolleger, sådan noget af selve det, at man har lavet den her undersøgelse, det har også sat nogle processer i gang. I kan også høre, altså, at der er kommet forskellige forslag. Så det synes jeg er opløftende. Jeg vil så også opfordre alle. Altså, jeg synes også, det er ikke kun ledelsen. Jeg synes altså også, at vi forskere, nogen mere end andre, har været for tilbageholdende, også med at gå ud offentligt. Så der er den her meget omtalte tavshedskultur, som jo også forskere ligger under, og som måske det her også kan være med til at bryde, fordi jeg mener, at altså, vi skal ikke altid klage os, men vi skal altså sige, når der er nogle problemer, og deltage altså åbent i den offentlige debat. Og det er selvfølgelig dem, der har en eller anden ledelseskasket på, som nogen her har, som kan gøre det med størst vægt og lettest for adgang, men altså, hvis nogle flere gør det, så vil det også være godt. Så tak for ordet, og tak for, at I har lavet den her undersøgelse og den her debat. Altså. Så er vi i gang. Er der nogle spørgsmål til Heine Andersen? Det er ikke tilfældet, men Heine, så er det jo. Vent lige til at komme op. Jeg hedder Lotte Vilberg, jeg kommer fra Universitetsavisen her på Universitetet. Du nævnte, at det sådan set ikke overraskede dig, at der var 16%, men at det overraskede dig, at en del af presset kom fra ledelsen. Skulle du uddybe det lidt? Det er, ja, altså, jeg bygger jo
Jeg har jo ikke lavet sådan en repræsentativ undersøgelse, så jeg har ikke rigtig noget statistik. Så jeg bygger mere på hvad skal man sige, de indtryk, jeg har fra... Jeg har jo været ude og snakke med en hel del forskere og sådan noget, og de indtryk, lidt mere udsynsmæssige indtryk, jeg har fået på den måde. Og der synes jeg, det ikke det er så tit, jeg har mødt klager over ledelsen. Og jeg vil jo også sige... Det er jo også mit indtryk, altså det er svært at, det er heldigvis alligevel svært at finde nogle ledere, uanset hvilken kasket de har på, som siger, at jeg går ikke ind for forskningsfrihed. Men altså, så hvis man gør det, så er det mere af nød og på en eller anden måde, fordi man føler sig tvunget til det. Og det er jo noget, der er svært at afdække. Altså, men der er jo nogle enkelte tilfælde, men alligevel at det er faktisk lige så mange, som lige så stor en andel af dem, der har været udsat for pres, som peger på ledelsen, som der peger på eksterne. Jeg havde bare ikke troet. Altså. Godt. Tak til Heine, og så giver vi ordet videre til Gitte Blikker-Mathin, som om nogen jo har oplevet myndighedsbetjening tæt, eller i princippet på egen hånd. Du har arbejdet med det i 30 år. Vi går lige klar til et, og den er klar nu. Værsgo, Gitte. Jamen tak for det, og tak fordi jeg må komme og give mit besøg med her. Jeg vil prøve at nuancere begreberne og debatten lidt ud fra min verden som rådgiver i den her branche. Myndighedsrådgivning, der er omdrejningspunktet. Mit felt, det er landbrugets kvælstofudledning. Og det har været rigtig meget til debat, især her efter vedtagelsen af landbrugspakken. Og det kommer jeg lidt ind på her. Vi ser. Hvem er det, vi rådgiver? Det er Miljø- og Fødevareministeriet. Vi rådgiver om regulering af landbrug og næringsstofudledning. Vi laver Novana-rapporter i en hel masse områder, i søer, i hav, i vandløb, landbrugspraksis osv. Vi leverer det faglige grundlag for evaluering af vandmiljøplaner, og senest også et grundlag for fødevare- og landbrugspakken. Og så laver vi også rådgivning til EU i forhold til nitratdirektivet. Det er nogle af de elementer, jeg har været med til at arbejde med. Og jeg vil sige, at mit indtryk er, at vi leverer forskningsbaseret og uvildig rådgivning. Nogen kalder det myndighedsbetjening. Det synes jeg er et dårligt ord, for vi betjener ikke nogen myndighed eller noget ministerium. Vi laver en rådgivning, den kan man tage, som den er. Vi har prøvet ind på de her presfaktorer, ikke også? De tre her emner, om man ændrer forskningsresultater, eller om man udskyder eller dropper offentliggørelse. Og det er især den første pind, jeg vil sige lidt om. Jeg har taget den her med, som blev udgivet af Politikken sidste år omkring den her tid. Og den siger, spørger om, har du i forbindelse med forskning inden for et politisk umtåligt emne oplevet at blive udsat for pres fra en politisk aktør, eksempelvis et ministerium, en styrelse, et politisk parti, en interesseorganisation. Og af de 500 spurgte, der var der 7,4%, der sagde, at sådan et pres havde det været udsat for. Og det skabte en hel del debat og fokus i medierne. Har de virkelig været udsat for et pres? Det var da forfærdeligt. Det er også det, Heine han har sagt. Det udfordrer forskningsfriheden. Jeg har måske lidt et andet syn, ikke, også på de her ting. Fordi forskerne blev de så spurgt her, om de reelt ændrede deres resultater. Og det blev de ikke spurgt om. Og jeg synes faktisk, det er sagens kerne. Fordi det er jo her, vi ved, om det reelt betyder noget, den her pres, man bliver udsat for. Bliver man presset til at ændre sine resultater? Jeg må sige, må forskere være under sådan et pres? Jeg kan sige, det synes jeg rent faktisk godt, man må. Når man arbejder i sådan et krydsfelt som miljø og landbrug, så er det jo naivt at tro, at man ikke er under et pres. Det er et emne, der har meget, meget stor offentlig bevågenhed, politisk bevågenhed. Vi har sindssygt meget fokus på den rådgivning, vi leverer, på datagrundlaget, på modeller, metoder, publikationer, på alt, hvad vi laver. Der er stor opmærksomhed både for pressen, for interesseorganisationer som Bæredygtig Landbrug, Danmarks Naturfredningsforening, Landbrug og Fødevare, Styrelse og Ministeriet. Alle er interesseret i det. Alle giver en vis besøg med. Jeg bliver ringet op ofte. Jeg får ofte mails. Det er et pres, og jeg tænker, det er helt unikt motiverende forskningsfelt at arbejde i, fordi at det pres, det skærper ens faglighed.
Vi rådgiver, jeg mener, vi er trænet i at håndtere sig et pres. Vi er simpelthen trænet i, at vores forskning og vores udmeldinger, det skal være data, der skal være den datagrundlag, der står bag alle vores udmeldinger. Og det er helt klart, det kræver nogle unikke, helt præcise arbejdsmetoder, og det kræver også en klar formidling at være inden for det her felt. Og du får hammeren med det samme, hvis du ikke er det. Så det bliver man trænet i. Det er klart, der må ikke være bindinger på, hvornår vores forskningsresultater skal offentliggøres. Det er klart, at vi skal kunne komme ud med den forskning og den rådgivning, vi leverer. Ingen tvivl om den ting. Så vil jeg sige, at grunden til, at jeg kan stå her så skråsikkert og sige uvildig forskningsbaseret rådgivning, det er, at jeg tænker, at grundig faglighed, det gør det nemmere at levere uvildig rådgivning. Og jeg kan tage et eksempel, som vi har i overvågning, at alle de målinger, der bliver lavet i overvågning, det er på laboratorier, der er certificeret. Vi har et kvalitetsmærke på hver eneste kemimåling, hver eneste nitratmåling. Der er der et mærke på, om det er godkendt, mistænkeligt, forkastet. Det er der to instanser. Det er alle de folk, jeg er i Miljøstyrelsen, der samler prøverne ind, og det er, at Aarhus Universitets forskere, de sætter et mærke på de her kemimålinger. Og jeg tænker, at når datagrundlaget er i orden, så er det altså nemmere at komme med en klar, uvildig rådgivning. Og er metoderne og forskningen ikke i orden, så er det bliver uklar, og så er det, man bliver lidt øm i mailet. Så det er klart, kvalitet, det øger forskningsfriheden. Det gør det i hvert fald nemmere at præstere den. Så jeg oplever stærkt uvildig rådgivning funderet på data, som faktisk her er dokumenteret af en høj kvalitet. Det er ikke ens betydende med, at jeg tænker også, at Aarhus Universitet har været udfordret i alt det her med myndighedsbetjening fra at være et universitet, hvor fokus var forskning, så kom man over i at skulle lave rådgivning. Det gør man ikke overnight, fordi at der kræver noget ledelse på det her område. Og vi har nogle resultater fra den undersøgelse, som vi lige har fået noget at vide om, at der også er pres for ledelseslaget på Aarhus Universitet. Der er nogen, der føler, at man får et pres til at ændre sine resultater. Men bliver resultaterne så ændret? Det er der heller ikke spurgt om. Og jeg synes faktisk, det er vigtigt, at man får præcise spørgsmål og præcise svar på det her område. Jeg vil gerne problematisere lidt det her med, om der er et pres for ledelseslaget. For vores rådgivningsresultater, også mine egne, de gennemgår jo en faglig kvalitetssikring af nogle sektionsledere, som er fagligt funderet, og også indimellem også af en institutleder. Og hvorfor gennemgår vi det? Det gør vi jo for at sikre, at vores data og vores forskningsgrundlag, de understøtter de konklusioner, vi kommer ud med. Og jeg kan sige for mit vedkommende, jeg er sådan set ret glad for, at vi har den proces. Jeg vil være ked af at komme ud med en masse i pressen, som hvor konklusionerne ikke holder, eller der var nogle undersøgelser, som jeg ikke har taget med, eller der var en kollega, som synes noget tværs, det modsatte af, hvad jeg synes. Jeg ville være ked af, at jeg selv skulle ud i pressen og diskutere med min kollega om nogle resultater, han var fuldstændig uenig i. Jeg vil hellere have diskussionen hjemme på mit eget institut, og have en god, livlig, givende diskussion, som så selvfølgelig kan medføre, at man udsætter tidspunkt for at publicere nogle resultater, og det kan også betyde, at nogle konklusioner bliver underbygget eller justeret. Jeg synes, det er en sund praksis, og det synes jeg, vi skal holde fast i. Men det er klart, man skal jo også, altså, der skal jo være et formål med det, og det skal jo ikke være en politisk drevet ting i at gøre sådan nogle ting. Så vil jeg lige nævne det her med, om forskere oplever mundkurv. Det var fra Gyllegate, forskere på Aarhus Universitet, blev bedt om at levere tal og beregninger til regeringens landbrugspakke, og de blev så udstyret med mundkurv. Der var en af de her forskere, der var i fjernsynet i TV-avisen, tror jeg, og mente, han havde fået mundkurv på. Og der står her, bider de da, herr rektor? Nej, det er for, at de ikke skal gø. Jeg vil ikke kommentere lige nøjagtigt den her sag, men jeg tænker jo også, at noget af det her med mundkurv, det er også et omdrejningspunkt. Kan man som professor udtale sig om hvad som helst? Har jeg lov til at mene, hvad jeg vil om alt inden for, når jeg har set et kvælstofmolekyle, alt inden for kvælstof? Har jeg så ret, eller kan jeg med sindsro og udtale mig om det? Og nu har jeg sat en hel masse tekster og mænd på her, fordi jeg tænker, vi har faktisk rigtig mange, der er eksperter på det her område. Både nogen op i atmosfæren, miljøtilstand, både i fjorde, i havet og i søer, i vandløb, i den tørre, den våde natur. Vi har folk, der ved en hel masse om, hvordan vand og kvælstof bliver transporteret i vores åer.
Vi har nogen, der ved mest om landbrug og gødning og afgrødevækst, og nogen ved noget om grundvand, og nogen ved noget om virkemidler, vådområder og bufferzoner og efterafgrøder, jeg skal komme efter jer. Det betyder, at når en professor bliver spurgt om et eller andet, så er man måske nemlig lige udtalt, fordi det er man lige vant til, ikke også? Men det kan jo sidde nogle andre forskere, som ved lidt mere, og måske også ved noget andet, end det, der bliver udtalt om. Og derfor så tænker jeg, at vi på universitetet skal øve os i at holde fast i, at vi primært udtaler sig om det forskningsfelt, vi har et datagrundlag, der kan dokumentere tingene. Det vil være en sund praksis, og det synes jeg, vi skal øve os i. Og derfor kan man som professor jo godt måske synes, at man har fået lidt mundkur på, hvis man har sagt et, og så at der er en anden institution eller en anden person, der faktisk også har en ekspertise på det her område. Det kræver faktisk meget med forskningsfrihed og sådan noget. Det kræver meget, at man er koordineret, og at vi har alle i ed. Så jeg summer lige op, at ja, forskningsfrihed og pres, ja, vi er under pres. Vi er trænet i at håndtere sådan et pres. Ja, konklusioner kan justeres og ændres af andre forskere, eventuelt af nogle faglige ledere under en kvalitetssikring. Selvfølgelig skal man ikke ændre konklusioner, hvis man som forsker er 100% sikker på, at det her er det rigtige. Men jeg synes også, at den her kvalitetssikring er tilladt. Så er det noget med mundkur. Jeg tænker, at vi skal øve os i kun at udtale os om vores eget forskningsfelt. Og så tænker jeg, at AU har en stor opgave i at sikre og koordinere og have en god kommunikation internt med forskere og rådgiver med det samme forskningsområde. Vi skal øve os i at være klar. Vi skal øve os i at have en god pressedækning af vores ting, så vi ikke bliver spildt ud i pressen. Det vil gavne det her felt. Tusind tak. Og inden vi går over til Thomas Bjørnholm, så vil jeg lige også høre her, om der er nogle spørgsmål. Det er Thomas. Ja, tusind tak for et godt indlæg. Jeg tænker på, at der er jo sådan set en kunde, nemlig myndighed, som modtager rådgivning, og den myndighed kunne også henvende sig til et konsulentfirma, eller i og for sig bare gå på biblioteket og læse den naturlige opståede universitetsforskning. Kan du selv prøve at sætte et ord på, altså hvor er det, I gør noget særligt, dels i forhold til en konsulent, som man kunne henvende sig til, dels i forhold til det, så at sige, der opstår i den almindelige universitetsforskning? Ja, altså jeg tænker jo, at hvis du er en konsulent i en privat virksomhed, så har du især en interesse i at please den, der har bestilt opgaven. Og så tænker jeg, at os på et universitet, vi er jo vant til at arbejde med forskning. Vi er vant til, ud over vores rådgivning, også at have forskningsprojekter og være igennem review af vores publikationer. Så kommer man dertil, hvor man tænker, at det her kan det passe, så tænker jeg, okay, så laver vi et review. Så inviterer vi folk ind, vi kender fra forskningsverdenen, der ved noget om det her, og så får vi en uvildig stempel på, er det rigtigt det, de her folk siger. Og det er en måde at arbejde på, som jeg tænker er sund forskningspraksis. Det er derfor, jeg tænker, at rådgivningen hører sammen med forskningen. Jeg har også et spørgsmål herovre. Carsten Nielsen, jeg er fra Danmarks Institut for Pædagogik og Uddannelse. Du nævnte det der med, at I er... Ja, det forskning, hvor I befinder I er under, og helt naturligt under et pres, der mangler interesse i det. Og så sagde du, at det er fint, og det er okay, det er sådan, det skal være. Men hvordan, der må der vel også eksistere, lad os kalde det illegitime form for pres, også på jeres. Hvad vil det være, hvis det ikke er, at en interesseorganisation gerne vil have til at gøre noget bestemt for det? Det vil ikke bare, at om forskerne giver efter. Det kan vel ikke være den eneste standard for, om et pres er legitimt eller ej. Altså, jeg vil sige, der hvor jeg har oplevet værst pres, hvor jeg har tænkt, det her, det går simpelthen ud over fagligheden, det er faktisk fra pressen. Altså, det er når journalister ringer og vil have en til at sige noget bestemt i en eller anden, nyhedsinteresse, hvor han tænker, jeg kan lave en historie på det her. Og hvor man tænker, jamen, han kan ikke engang fysik i 7. klasse, vel? Og jeg bruger meget tid på at forklare op og ned, og så bliver tonen mere og mere skænger. Jamen, er det ikke problem sådan? Er det ikke problem sådan? Og jeg tænker bare, at det her, det går galt. Og så ofte, så siger jeg, jeg vil gerne have det, mine citater til gennemsyn, fordi nu bliver jeg lidt usikker på, hvor vi er på vej hen.
Og så siger han, jamen du må ikke, du får citaterne med ikke andet. Jamen jeg vil faktisk også gerne se, hvorfor en sammenhæng det indgår i. Jamen det kan du ikke få lov til, fordi at det, jeg har pressefrihed. Ja, siger så, men jeg bliver faktisk lidt utryg. Jamen jeg har lov til at sige hvad som helst, at skrive hvad som helst, du har sagt, siger han så, fordi du har udtalt dig. Ja tak, jeg har lige brugt 2 timer på at forklare dig, hvordan fysikken hænger sammen, og nitrat og hvad skal. Altså, og der synes jeg simpelthen, at fagligheden kommer under pres. Der kommer så mange løse rygter, og skulle vi afmontere de rygter, der er, når bæredygtig landbrug lægger noget på hjemmesiden, eller pressen skriver et eller andet, så kunne vi faktisk ikke lave andet. Så der synes jeg faktisk, at presset er utåligt. Tak til Gitte. Vi vender tilbage til diskussionen her efter pausen. Men inden vi når dertil, så har vi et sidste indlæg, og det er Thomas Bjørnholm. Værsgo, du er blevet nævnt tidligere i dag, men nu er du her som i en helt anden rolle, fordi du er direktør i Villumfonden. Værsgo, ordet er dit. Tusind tak. Tak til Aarhus Universitet for at invitere mig og give de private fondes vinkel på den her utrolig vigtige problemstilling. Og jeg vil da godt stemme i det kor, som jeg tror alle stemmer i, både som universitetsmand og som forsker, jeg engang var, og som forskningsdirektør, som jeg er i dag for en privat fond, så er der jo ingen tvivl om, at forskningsfrihed er helt utrolig vigtig. Og den allervigtigste grund til, at det er vigtigt, det er, at det er det, der giver den bedste forskning, fordi forskning opstår ind i hovedet på nogle helt specielle mennesker, som kan se ting, som ingen andre kan se, og forfølge det i 10 år, og fylde en hvid plet ud på landkortet, hvor ingen troede, der var noget, og så viser det sig, at der er noget helt fantastisk. Det er bare, det kan kun ske, hvis man har friheden til at forfølge de idéer, og den langsigtede mulighed for at gøre det, og det er det, universiteterne rummer, og det er helt utroligt vigtigt. Det synes vi også i de private fonde. Og jeg må også understrege, at jeg udtaler mig på som forskningsdirektør for Villumfonden, men vi har da snakket sammen med de andre private fonde der. Jeg tror ikke, jeg vil blive modsagt i noget af det, jeg siger, men jeg har altså ikke vendt og drejet det, og som sådan ikke repræsentant for alle private fonde. Det første, jeg vil starte med at sige, det er, at det er sådan set en meget god idé at spørge os, og jeg er glad for invitationen. Fordi man kunne spørge sig selv, hvorfor, hvad har de private fonde med forskningsfrihed? Spiller de overhovedet nogen rolle? Og her er 3 plot af, som er Danske Universiteters egen tal. Det øverst til venstre, det er de basismidler, som man tit taler om, som kommer ind af fordøren til universitetsrektorerne, som en forskningsbevilling. Umiddelbart, jeg har ikke taget uddannelsesbevilling med her, den er også steget. Men den er altså steget stødt hen over årene, og den er fladet ud de sidste år, men er altså heller ikke faldet. Og den ligger på omkring 10 milliarder for de danske universiteter sammen. Så er der de offentlige fonde, den fri forskningsråd, Innovationsfonden, Grundforskningsfonden. De her, de lever i, jeg ved ikke, hvad du har gjort. De bliver sådan, det er dem, der optager stødene, kan man måske sige. De er øverst til højre. Finansloven, når der skal spares lidt, og når der skal gives lidt og reklameres lidt, så er det typisk der, det sker. Men man kan vel sige hen over de 10 år fra 7 til 16 eller 17, som det her er vist, så er det sådan med nogle fluktuationer, men det er dog nogenlunde stabilt niveau omkring 2,5 milliarder om året, som udbydes i konkurrenceudsatte midler til alle de danske universiteter, til alle fag. Det er simpelthen de aggregerede tal. Og nederst, det er så, hvis man slår op i universiteternes årsregnskab og ser, hvor mange penge bliver rent faktisk brugt det pågældende år fra private fonde. Og det er jo så et tal, der er stærkt stigende. Det starter omkring milliarder, slutter omkring 2,5 milliarder, altså ved at overhale de offentlige konkurrenceudsatte midler. Og det allervigtigste at bemærke, det er, at det stiger med 150 millioner. Og det, jeg hører på vandrørene, det tyder ikke, at det ændrer sig. Og det er klart, det giver der anledning til, altså man ser de tal der, så er det der, den store bevægelse er, og det forpligter jo til en rigtig vigtig diskussion blandt både fonde og minister og politikere og så universitetsfolk. Så tak for invitationen. Hvis man ligesom skal se på Villumfonden, det er de 250 eller 2,5 milliarder, der bruges i øjeblikket, der er altså omkring 400-500 millioner, det er Villumfondens uddelinger til teknisk og naturvidenskabelig forskning. Og de deles ud i 3 hovedspor. Det ene er til unge,
som skal starte deres selvstændige forskningskarriere. Vi delte lige 21 ud her forleden dag. 10 millioner hver, cirka. Det andet er til rockstjernerne, kalder vi dem. Det er de etablerede forskere, som har nået erkendelsens tinder, men stadigvæk er fuld af liv og energi, og kan fortsætte i mange år endnu med at afdække fantastiske ting. Koster bare penge, og det er det, vi har. Og så har vi det, der hedder Villum Experiment, som er en anonym ansøgning af mindre bevillinger. Vi uddeler 50, eller sidste gang uddelte 50 bevillinger af 2 millioner, hvor man kan indsende sin idé uden at fortælle, hvem man er. Og så bliver den bedømt blandt alle de andre idéer, der kommer ind. Der kom 530. Og så rangerer vi dem med 3 individuelle bedømmelser, og så ser vi, hvem der har den bedste idé. Og så kan de få nogle penge, hvis altså deres, når vi så ser, hvem de er, at det ikke er i decideret modstrid med den idé, de har fået. Det har det ikke været indtil nu. Så det er de 3 måder, som vi støtter det danske forskningssystem. Så er der også et årslegat og nogle professorater, som pengemæssigt ikke er helt så store. Men de 3 store, det er dem, der er i lyseblå. Og hvordan understøtter vi så, at der er fri forskning? Jamen altså, fundasen for Villumfonden, ligesom den for andre fond, siger jo noget om et bredt stort forskningsområde, og vi skal dele ca. 500-600 millioner ud, eller det er bestyrelsen besluttet, inden for teknisk naturvidenskab. Så det er selvfølgelig en begrænsning, men inden for den store, brede palette, som er ca. en tredjedel af al forskning i Danmark, så kan man altså stort set søge om lige præcis det, man vil. Og det vil sige, at vi er... Der er fuldstændig åbent opslag, der er ingen tematikker på forhånd, typisk man kan søge, man ved, og det er forskernes egne idéer, vi støtter. Og vi har ligefrem et motto, som hedder People, Not Projects, som altså jo netop understøtter, at det er forskernes egne idéer, der skal kunne understøttes. Og endelig det her virkemiddel til de unge forskere, det er jo om noget et virkemiddel, som understøtter, at vi skal have nogle unge mennesker til at starte deres egen uafhængige forskning helt efter deres eget hoved. Det må vel være kommet meget tæt på definitionen af fri forskning. Så vi prøver i hvert fald ikke at lægge nogle hindringer i vejen i vores konkrete udmøntninger i forhold til, at forskerne kan forfølge deres egne idéer. På en mere sådan forvaltningsmæssig side, så hylder vi armslængde princippet. Vi kunne ikke finde på at blande os i en forskning, jeg tror også. Undersøgelsen viser, at der er ikke mange, der siger, at jeg blev ringet op af Villumfonden eller en anden dansk privat fond. Og så, nu skal du altså ikke publicere det der, det bryder vi ikke om. Der er lidt, men ikke meget. Så dels over for forskeren har vi armslængde, men også over for institutionen. Altså vi regner sådan set med, at Brian han sørger for, at universitetslovens bogstav om forskningsfrihed, at det er Brians ansvar, og ikke vores ansvar. Altså selvfølgelig, og det bakker vi op om. Altså, så hvis der opstår en konflikt, så er det jo først, vi gør at ringe til Brian. Altså vi begynder ikke at oprette et forskningsfrihedspoliti eller sådan noget, som går rundt og undersøger om, om universiteterne nu lever op til lovens bogstav. Men vi byder som sagt debatten meget velkommen. Endelig så har vi jo øret mod vandrørene. Vi besøger alle vores projekter, og vi snakker med uafhængigt med de PhD-studerende og postdocs og sådan noget. Og skulle der være nogen, som sidder der og brænder og har fået mundkurv på eller et eller andet, mærkerne efter mundkurven kan man stadig se. Altså. Så tror jeg sådan set også, vi ville opdage det, men det har vi altså ikke gjort endnu, men det kan selvfølgelig ske. Vores reaktion på rapporten, det er sådan set overraskelse. Og nu taler jeg måske også som en gammel i går i universitetsverdenen. Jeg sidder også i Videnskabernes Selskabs forskningspolitisk udvalg, hvor vi også tager forskningsfrihed op i årets, til årets møde, sådan en bred forstand. Og da vi helt startede diskussionerne, der var vi sådan set enige om, at det var ikke den personlige forskningsfrihed, der var truet der, men det var mere rammen omkring. Men det viser jo jeres undersøgelse, at der er måske nogle mislyd der, lidt ligesom trafikuheld, men altså et er for meget, og 16% er også for meget, og det er klart, at det skal man være meget opmærksom på. Og som sagt, så noterer vi også, bare for en god ordens skyld, at det er hovedkilden til begrænsning af forskningsfriheden, eller pres på forskningsfriheden, kommer ikke umiddelbart ifølge undersøgelsen fra de private fonde. Så det sidste, jeg vil sige, det er, jeg synes, man skal dele diskussionen lidt op i 2 væsentlige komponenter. Det ene er forskningsfriheden for den enkelte,
Og den kan jo blive, komme under pres, hvis der står en anden person, en institutleder eller en eller anden eller en journalist, og presser en. Så det er en type pres på forskningsfriheden. En anden type pres, det er jo rammen omkring hele universitetets forskningsfrihed. Og det er jo bare en anden diskussion. De kobler selvfølgelig til hinanden. Som Brian også startede med at sige, der er jo ikke forskningsfrihed forudsat uendelige ressourcer. Og som fond, og som stat, og som universitet med basisbevillinger, så er det jo en dialog mellem de tre parter, som må føre til, hvor er den optimale ramme, som også varetager institutionens, som firkant her, forskningsfrihedsinteresser, eller mangfoldighedsinteresser. Og det gælder selvfølgelig også en vigtig diskussion for alle de danske universiteter, sådan at Danmark har tilpas meget mangfoldighed i forskningsfelter og blandt yngre og ældre og erfarne og unge, til at vi står godt rustet til at møde det ukendte, som fremtiden bringer. Så derfor ser vi med stor glæde på, at forskningsministeren har indkaldt universitetsledelser og private fonde og offentlige fonde til et nyt diskussion, rundbordsdiskussion, Forum for Forskningsfinansiering, som jo netop handler om at prøve at få kigget på de rammer sammen. Og jeg tror, jeg taler for alle de private fonde, fordi det, vi er ikke interesseret i andet, end at høre, hvad universiteterne gerne vil, og hvad det danske folketing synes er vigtigt for Danmark, og så være med til at prøve at gå ind i en konstruktiv måde i den dialog om, hvad vi gør bedst for Danmark. Så, det var ordene fra en privat fond. Tusind tak til Thomas.